Kan. Hvad laver du? Jeg er ved at dække op, Lisa fylder 4 år. 4 år. Hun er født. I dag er det Lisas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for hun har ønsket sig jo dejlig chokolade og kære til. Og når hun Hjem fra børnehave går. Hurra, hurra, hurra. så skal hun hjem og holde fest. Og Dem, som kommer med som gæster, og dejlig chokolade og kager til. Hurra! Ej, skat, tillykke med fødselsdagen. Nå, vi kan også komme igen lidt senere, så. Så går vi igen. Så går vi ind til gaverne helt selv. Hej, Kan vi lige sige skat. godmorgen til Lisa? Se. Tillykke med fødselsdagen. Får vi fødselsdagskysser? Vil du også give mor en fødselsdagskysser? Ej, hvor dejligt, skat. Havde du ventet på, at vi kom? Hva? Ja. Hvor gammel er du nu? Det ved jeg ikke. 1, 2, 3, Nej, jo. 4. Hvordan var det, man gjorde på fingrene? Alle fingrene. Undtagen tommelfingeren. Ja, Præcis. stærk. Kom, skat. Vi har lavet morgenmad til dig. Er det fødselsdagsbarnet? Hvad er det, der er herovre? Kunne I lave sådan en? Det er sådan en, du har lavet, tror jeg. Ja. Hvad er det der? Pandekager. Er det nogle kager? Mm. En pigekage? Det er morgenbrød. Hvornår kommer der nogle kager? Det skal man have senere. Kage til mor. Hvem kommer? En kæmpe krabber. Jeg har lavet kittekopper derinde. Det vil jeg gerne se. Kort rost. Carlos, kom så. Ej, det vil jeg gerne se. Du har lavet kitty. Ja, jeg Så her får man aldrig noget at vide. Jeg kender godt det der Kitty. Her får man aldrig noget. Tillykke med jeres lille pige. Ja, både den store og den lille. Ja, det er smart, ikke? Ej, hvor er du cool. Det hører rundt. Så du ikke falder ned. Så. Okay, er det klar? 1, 2, 3. Lisa har fødselsdag, og der har hun jo, og det er i dag. Lisa har fødselsdag, og der har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevinder og høre nu her, hvordan vi trommevinder. Hører du historie? Line sagde, eller det bare gik sådan. Må jeg se, hvad du fordi der hører? altid skete så meget mere. Vi kan jo begynde Emil fra Lønneberg. tirsdag den 22. maj, Har han lavet ballade? da Emil stak hovedet ned i suppeterrinen. Suppeterrinen stak han hovedet ned i. Den dag skulle de have suppe til middag på Katholt. Ja, prøv så. Men så vil jeg Til at få vasket. Ja, hvad kan du? Jamen, jeg skal sætte under på. Dække rundt.
har Og hvad var det? Var det en dans? Eller har I specielle fødselsdagstallerkener? Hvad er det, du kan? Det ligner noget fra en dans, jo. Var det det? Det var så flot. Vi holder hænderne i dag, så falder det frem. Ja. Jeg skal lige høre, hvor skal du sidde henne med, Lisa? Du skal sidde der. Jubi! Så skal jeg lige se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Søren, jeg mangler nogle børn, hva'? Det skal jeg have et billede af. Nej. Så kommer mor jo med. Det gør ikke noget. Ej. Ej, der kom der lige en flue. Det var godt, mor var med til at holde, for nu slap du lige. Hvor sidder du? Jeg sidder derovre. Så måske du lige skal gå og sidde, så gør jeg kæden over, skal. Hvem har tegnet det? Så har vi selv sat den på. Jeg sidder ved siden af Nora. Så er det jo meningen, du skal pusse derud på et tidspunkt. Plejer jeg at synge sang, eller? Ej, vi plejer at puste, og så synger vi senere, ikke? Ja. Vil du puste nu? Er du klar? 1, 2, 3. Jo, det er lavet af vaffel. Men det er det ikke. Altså, hvor store stykker? Men det er ikke vaffelen. Må det er. Vi skal nok få alle sammen med noget, hvor der er det der. Jeg bare kender hende. Hello Kitty Det og er blomst. klaver, fløjte og tromme. Det må I lige huske mig på. Og klaver. Ja, klaver, fløjte og tromme. Lisa har fødselsdag, og har hun jo, og er i dag. Lisa har fødselsdag, og har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Kling, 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 kling. Lisa har fødselsdag, og har hun jo, og er i dag. Lisa har fødselsdag, og har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil, og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Lisa har fødselsdag, og har hun jo, og er i dag. Lisa har fødselsdag, og har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil, og hør nu her, hvordan vi tromme vil. Lisa har fødselsdag, og har hun jo, og er i dag. Lisa har fødselsdag, og har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil, og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Nå, Lisa, vil du op og stå på stolen?
Ja, kom over og hold dig så. Hvad? Nogle bliver små nu. Jamen, det kommer nu. De ved lige. Det er blevet lige nøjagtigt. Nu skal jeg lige høre, hvor mange år var du i går? 3 år. Og hvor mange år er du i dag? Hvad er du blevet nu? Hvor mange er det? Kan du tælle? Kan du ikke? Det er 5. Lad os lige prøve. Det er 4. Nej, det er 4, Nana. Så prøver vi her. Du skal lige tælle sammen nu. 1, 2, 4. Hvor mange år blev du så? 4 år. Så det vil sige 3 små hurraer og 1 stort. Er I klar? 1, 2, 3. Hurra! 1, 2, 3. Hurra! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4 år. Så hoppede du lige ind i det 4. år. Jeg kan også se, at du er blevet stor. Prøv lige at kigge ned af dig selv. Kan du ikke se det? Kroppen er blevet stor. Så kan du sige værsgo. Så kan du have lov at spise. Hørte I det? Værsgo, blev der sagt. Ja. Ja. Så jeg kan godt fløjte. Men høre, jeg kan fløjte. Ja. Hvorfor er vi stadigvæk planer her Jeg tror ikke, hjemme? du behøver at tage skoene af, skat. Det er okay ikke at tage skoene af i dag. Lige nu er det okay ikke at tage skoene af. Jeg kan se den herfra. Det her op, skat, det er også en stue herop. Hvor er den? Mor og far er heroppe. Prøv at komme herop. Er der noget, der ikke plejer at være her? Hvad er det? Okay. Hvor er der noget, der ikke plejer at være der? Ja. Nej. Men jeg har fået nogle kunder. Over ved den grønne dame, skat. Hvor er det grønne? Den grønne dame. Jeg kan ikke se det grønne. Hvor sidder mor henne? Er det herinde? Hvad? Mhm. Er det herinde? En cykel? En cykel? En cykel, mor? Det er det da også, skat. Jeg prøver. Kan du nå pedalerne? Passer på det, Ja, skat. Hold den. Så stille. Ja. Hvis du skal bare vide, skal hver gang du stopper, ikke også? Så skal du tage foden ned. Hvis du stopper, skal du tage den ene fod ned. Men jeg tror ikke, hun kan nå jorden. Prøv at se, at du vil nå jorden, kan det? Fordi ellers så vælter den nemlig, ikke? For man kan ikke bare stoppe. Jamen, du skal dreje rundt med. Det er nemlig en rigtig cykelskat. Er det dig selv, der kører, eller er det far, der skubber? I skal ud og prøve udenfor. Hvad? Igen. Prøv at vende. Drej rundt en gang. Hvis du sætter fart på, og så drejer over. Så vender vi op og kører bare ud. Det er jo lige af banen her.